smule. Jeg havde regnet med på det her tidspunkt, der var halvdelen af publikum udenfor at ryge. Ja, det er uanset hvor man kommer hen nu om dagen, så må man ikke ryge nogen steder, så længe det er indenfor. Nej, man skal bare ud. Man bliver sat ud i rusk og regn og sne og slud og blæst i alt slags vejr. Ud. Og det kalder de kultur. Rygekultur, min bare røv. Jeg troede kultur, det var sådan noget, der var på museer. Men ved I hvad, det skulle sgu heller ikke undre mig, at de her små tingester, de er nok at finde på museer om ganske få år. Ja, det har jo selvfølgelig også sine fordele, det der med, at man ikke må ryge længere, sådan et sted som her. Nu kan man jo se jer hernede. Ja, ikke at det nødvendigvis er en fordel, selvfølgelig. Nej, førhen der var ligesom om, der lå sådan en tyk tåge hen over salen. Ligesom sådan en mosekonebryggen tidlig morgen. Ja. Jeg kan se, der er nogle af I opramt af det der med, at I ser ligesom at hoppe lidt på stolene dernede. Ligesom I ser på en kogeplade. I ser bare og venter på at få lov at komme ud. Ja. Nej, men jeg synes det er noget skidt det der med de der restauranter og bar og værtshus der, hvor man ikke må ryge længere. Det er slut med at ryge til Moster Gerdas fødselsdag hernede i forsamlingshuset. Og man må ikke ryge ned på hotellet, når man er nede for at få de der 1000 retter der, vende de 100 år der. Men jeg giver det sgu ikke. Ved I hvad? Jeg har faktisk overvejet helt at stoppe. Med at ud og spise, altså. Jeg giver ikke se dernede, gå ud og tage 2 hiv af cigaretten, og så ind og tage 2 bier af maden, og så ud og tage 2 hiv af cigaretten, og så ind igen, og ud igen. Så spændende er sgu da heller ikke ude foran det hotel. Nej. Og ned i hallen, der må man fandme heller ikke ryge længere. Det er ham der Ove. Han er blevet så skideheldig efter han selv har holdt med at ryge. Ja, og nu har han fået lugtesansen tilbage også. Jamen det er helt utroligt. Ved I hvad? Selvom han går helt over ved tennisbaneren, så kan han lugte, når vi tænder en smøg op i omklædningen nummer 9. Ja. Jamen sådan er. Men heldigvis, så har vi da sten ude i Borg, for han er skidelig af. Ja, der kommer jeg meget ud, for der må man ryge alt det, man vil. Men der kan man heller ikke lugte noget for den der røg fra hovedvej alligevel. Nej, vi ryger ved at jage et vildt, det må jeg sige. Ja. Og det er på trods af, at vi er nogle af landets allerbedste skatteyere. Er I klar over, hvad sådan nogle her koster? De er jo med dyre nogle dage. Ja, når man så endelig prøver på at holde, så skal man jo ud og købe alt muligt plaster og alt muligt sager og sager. Jo, det ryger lige ned i statskassen det hele. Og i en lang løb, så bliver også nogle sikre besparelser, ikke? Fordi vi kommer sgu ikke til at se at fylde på plejehjemmene til vi er over 100 år. Vi er da væk længe inden den dag. Prøv at forestille jer, hvis I alle sammen blev 100 år. Hold kæft, der skal bygges mange plejehjem, så. Ja, jeg er i hvert fald glad for, at jeg ligger i min grav længe inden den dag, det er helt sikkert. Jeg kan sgu ikke se der med sådan en plejehjem og råbe efter salat og råkost. Nej, gulerødder. Ja. Her den anden dag, så tog jeg lige sådan en fridag. Så tog jeg lige tog til Herning der. Så stod jeg nede på perronen hernede lige og ventede på toget der, og der kom lige et par stykker af mine artsfæller der, og vi stod lige sammen og fik en smøg og snakkede lidt, nu vi var ude i Nørresund. Så kom der sådan en ikke-ryger gående. Det var tydeligt at se på ham. Man kan se på lang afstand, det er den måde, de går på. Så kom han der, så moste han sig lige ind i vores rundkreds der. Og lige dengang han var ude for os, så pustede vi alle sammen røg i hovedet der. Ja, han blev både grøn og blå og gul i hovedet. Og så løb han ind i toget alt, hvad han kunne. Jeg tror sgu ikke, han trak hans sværd, før han var i Hammerrum. Nå,
Ja, I vil være lidt utålmodige, kan jeg se. I vil gerne til ud. Ja, men det går heller ikke så længe inden der er pause. Der er lige et halvt eller halvandet nummer eller sådan noget nu, tror jeg. Nej, men vi ses derude jo, ikke også? Kan I have det godt? Hej, hej.